fedt, fedt, fedt. Og, og, og hvad så? Til sidst, jeg kunne ikke mere. Det gjorde simpelthen så ondt i din kroppen. Altså, jeg, så må jeg tage en, du ved, flipper en lige hurtigt fra en 69 op. Direkte på fjeset, ikke? Okay. For bare åbnet der, kigger bare direkte op. Kræften bliver drukket på et tidspunkt. Uffe, så må I to godt komme ind. Ja, okay. Hils dig hjemme. Hils dig. Kom, vi skal. Her på Fryden Højskolen, der har vi gjort det, at vi har lavet en klasse, hvor vi har samlet børn af danske komikere. Det har vi været nødt til at gøre. Fordi vi jo som skole skal tilpasse os den type børns specielle behov. Komikers børn, de har et særligt behov og et særligt energiniveau, som kræver en lidt anden form for pædagogik, end den man måske normalt ser i den danske folkeskole. Jamen, jeg kan jo starte med at sige, at han klarer sig rigtig godt i matematik. Halløjsa, hva'? Ja. Ja, det er godt. Han er i hvert fald meget begejstret for faget matematik, og det er jo dejligt. Ikke? Måske kan man snakke om, at han indimellem er en lille smule for begejstret, ikke? Ja. Og? Jeps, det er rigtigt. Godt. Yes, minitjekken gjorde det igen. Boom! Du er jo totalt champion, mand. Nej, du er champion. Ja, det ved alle da, men du er jo du er mini-champion, mand. Men jeg har lært alle champion. Ja, det kan jeg love dig for, mand. Kom så, ja. Bum, mand. Kæft, du lækker. Sådan. Jeps, Jan. Ja. Ja. Det går godt. Nå. Ja. Lillemanden her, han er meget god til at sætte ord på sine tanker, på sine følelser. Det er rart at høre. Ja. Det er flot. Han gør det meget. Det er fint. Og lidt. Så, Tove, dit livs en stigt barndommens gade, det bliver altså omskrevet til en sang. Svar det ikke til. Godt, det er lige læretaltid lige nu, ikke? Den bliver altså omskrevet til en sang af den danske kunstner Anne Linnet. Det er jo som at se. Stop så! Anne Linnet, hun vælger simpelthen at gå ind op og fortolke på barndommens gade, som er et gammelt ord fra 1900-tallet. Jamen for helvede, svar jo kraftigt til, at mit dine begynder at fortolke, jeg er Hassan-digte. Hold kæft, hvor er du møghamrende irriterende, når du bliver ved med at afbryde. Ja. Det... Altså... Ja, men det er super at være. Der står jo også i folkeskolelovens paragraf 2 stykke 3, at elever og forældre skal arbejde sammen med lærerne om at leve op til folkeskolens formål. Ja. Jeg tror, det er kapitel 1. Præcis. Ja, at der står, at vores opgave i den sammenhæng, det er... Lasse, bare stoppe her. Det er lige præcis det, du gør der, der faktisk er et lille problem. Er nogen, der er med til at lade dinosaurer mod røve? Det er teknisk set en umulig leg. Hvorfor blander du dig overhovedet? Hov, hov, her er det mig, der stiller spørgsmålene. Ah. Jamen, Frank, overordnet går det godt. Det var dejligt at høre. Mm. Men I to, I er blevet meget tætte, ikke? For helvede! Benæk. Jeg har ikke gjort noget, du har ikke gjort noget. Benæk! Måske kan man tale om, at I er blevet lidt for tætte. Hvad fanden mener du med det? Det siger faktisk alt om dig, Kasper, det er, ikke? At du så ikke er til stede, men du har valgt at være med på en Skype-forbindelse. Altså, fed investering i din dreng. Jeg har sgu da. Det hedder en skole-hjem-samtale. Hjem på skolen, og jeg er derhjemme. Og det her, det er faktisk ikke tid til, og det gider jeg faktisk overhovedet ikke. Så vi skrider allerede nu. Syge kælling. Jeg tager mine børn ud i skole. Jeg skal ikke have børn på nogen skole overhovedet. For helvede, Frank. Hvad? Jamen, jeg hele tiden synes, det er en dårlig idé med Skype. Ja, men altså, i bund og grund, så er vi jo bare en klasse med en masse skøre, sunde, dejlige unger, ikke? Er du okay? Når man har slået sig på den måde, skal man skylle sig over. Ja, det er meget muligt, men der er ikke nogen, der har slået sig her. Der er nogen, der har fået buksevand. Vigtig viden, ligegyldig info. Ja, det er faktisk vigtig viden. Jeg vil gerne vide, hvem det er, der har givet buksevand her. Er der nogen, der gider at svare mig på det? Det er meget ubehageligt for den lille pige. Hold da kæft, nogle dejlige patter. Hvad fanden vil du drikke? Jeg vil kraftedeme ikke høre det sprog. Hvad fanden foregår der her? Åh, hold da kæft, din røvkælling. Maybe she need the pills. Maybe the fantasies. Oh, the ecstasies. Ved du hvad, giv mig de piller der, ikke? Var det dig, Varm? Jeg skulle kraftedeme hjælp, Varm. Ej, prøv at nu stopper det her. Der er ikke nogen, der så nogen som helst ihjel her, okay? Det er ikke mere end små 84 år siden, at dødsstraffen blev afskaffet herhjemme. Stopper I. Flyt jer. Det er lige meget. Godnat. Og sov godt.